Areo går op i gulve. I løbet af 25 år i branchen har vores erfarne fagfolk lagt tusindvis kvadratmeter af belægninger i epoxy, akryl, PU-gulve, cementbaseret design og undergulve samt injicerede betonrevner. Areo har løsninger til alle brancher. Vores belægninger findes i industri, detail og det offentlige. I skoler, sundhedsvæsenet, firmadomiciler og meget mere. Over hele Danmark. Areo anvender kun gennemtestede produkter fra førende leverandører, BASF og Flowcrete. Et tæt samarbejde med en stærk partner sikrer høj kvalitet og kontinuitet for vores kunder hver gang. Vi gør, hvad vi er bedst til. Vi bruger meget tid på at selektere de opgaver, vi giver pris på for at møde kundens forventninger således, at vi kun koncentrerer os om de projekter, hvor vi kan gøre en forskel for vores kunder. Vores eksperter skræddersyr den rette belægning til hvert enkelt projekt og matcher konkrete behov og ønsker. Vi har stor fokus på at udføre opgaverne til den aftalte tid. Vores team bruger meget tid på produktionsplanlægning af alle projekter, og vores effektive administration støtter alle processerne internt. Hver arbejdsproces bliver dokumenteret og kvalitetssikret. Vi lukker ikke døren, før opgaven er udført korrekt og lever op til forventningerne.